Hej og velkommen til den her video. I dag vil vi vise fra min fodboldkamp, og så vil vi vise, fordi vi også skal på skattebanen. Og så kan det være, at jeg kommer til at se nogle af vores venner, eller mine venner. Eller mine? Ja, og altså alt sådan noget. Hun vil fortælle lidt om mig, mens jeg spiller fodbold, så jeg er nok ikke med så meget i dag. Og alligevel så er jeg meget med, når vi fortæller om skakning. Så jeg håber, I nyder vores video og ses. Det bliver en dag i vores liv, så ja, jeg håber bare, I vil se med. Vi ses. Hej. Hej, nu er vi til fodbold. Vi skal snart spille, det bliver virkelig sjovt. Vi larmer ikke så meget, fordi der er nogen, der allerede er i gang. Så håber I kan lide kampen. Håber vi vinder. Krydser fingre på, at jeg vinder. Ej, det kan I nok ikke fornemme, men der er nogen, Husk at krydse fingre på, at jeg vinder, ikke? Nope. Ses om 2. Hej. Hej. Jeg vil bare lige sige, lige nu er vi over i Tjæreborg Hal i hal 1. Ja. Vi er over i Tjæreborg, det tror 15 eller et eller andet. Vi er Tjæreborg. Så peace. Kryds fingre for os. Ja. Hvor er Signe henne så? Det ved jeg ikke. De er dernede i Hej. Nu er vi så ude til fodbold. Ja, I kan lige se, jeg har spillet min sidste kamp. Vi har tabt 3-0, og så har vi stået uafgjort 1-1 og stået lige 2-2, hvor jeg scorede det ene mål. Efter 1000. Ja, og det har I så ikke set, fordi nu vil vi så vise jer den aller sidste kamp. Ja. Jeg tror, Mathilde, vil du sige noget, imens jeg spiller? Ja, det skal jeg nok. Okay, men altså, vi havde lige en kort pause, og så vender vi tilbage med den. Ses! Det er de røde. Laura er inde på banen. Hun er nummer 11. Hun har bolden. Hun har ikke. Det er de røde. Kom så, Laura. Cecilia er også en af mine bedste venner. Hun er den i nummer 10. Og så er hun i nummer 4. Jeg vender tilbage om lidt. Hvad laver min telefon? Jeg kan ikke komme på.
har været ude af skøjt. Vi har så ikke optaget, fordi det var med min klasse, så det var lidt svært. Og det var koldt, så man kunne ikke rigtig tage... I kan selv mærke frem. Ja. Og jeg ser, at vi har nogle tykke sweatre på. Men vi vil egentlig bare tage rundt videoen af. Jeg håber, det har været en god video. Smid like, hvis I kan lide den. Abonner, skriv en kommentar. I må også godt skrive dårligt og skrive, hvad I godt synes, vi kunne gøre. Altså, hvis I nu tænker, det er for nederen, de kan filme ud, så skriv det, så vi kan få det, få det lavet om. Fordi hvis I ikke skriver det, og bare tænker, håber, I gør det, så kommer vi altså ikke til det, fordi jeg er i hvert fald ikke tankeløs. Hvad med dig, Mathilde? Enig. Især oppe i klassen. For resten, hun griner meget sådan. Nå, men... Det er sådan noget, der er synkron. Elsker jer. Vi ses. Hej. Hej.